Velkommen til Trekhesten. Jeg har endnu et trekstævne, I ikke skal snydes for. Det var Danmarksmesterskabet i Trek, som blev afholdt i september måned i 2023. Pioneer og jeg, vi deltog i DM for seniorer, som går i en til 25 i den helt svære afdeling. På første dagen, der rider vi et orienteringsridt, og den her gang var stævnestart op ved Rodeskov nord for København. I porfasen starter man med 240 point, og for hver fejl man laver ude på orienteringsridtet, får man trukket pointene fra. Pioneer og jeg endte på 172 point, hvilket gjorde, at vi var nummer 3 efter porfasen. MAS-sporet lå på springbanen hos Ene Rideklub. Sporet her er 150 meter langt og 2 meter bredt. Det gælder om at holde en samlet galop. Man får point efter, hvor langsomt man får reddet, og hvis man rider over 33,8 sekunder, kan man opnå 30 point. Pony's galoptid var på 38,19. Derefter så vender man rundt og skridter de 150 meter tilbage igen. Her gælder det om at ride en så hurtig skridt som muligt. Og når langsommere skridt man rider, nu færre point får man. Fortsæt med at gå. Pony gik sin skridt i 85,93 sekunder. Samlet fik vi 30 point for galop, 11 point for skridt, og det giver i alt 41 point, hvilket gjorde, at vi var den bedste i MA'en. PCB'en lå i området ved Høje Sandbjerg hos Akademisk Skytteforening i deres dejlige bakkede terræn. Her skal vi ride 16 forhindringer på tid, og vi får point for hver forhindring. Første forhindring er stillstand til hest. Her skal vi stå stille i en cirkel, uden at røre tøjlen, i op til 10 sekunder. De sekunder, som hesten bruger inde i cirklen, bliver omregnet til point, og det er så de point, vi får. Man kan maks opnå 10 point. Forhindring nummer 2 er U-spor. Her skal vi ride igennem i galop eller trav. Hvis man rider igennem i galop uden at skifte gangart, kan man opnå 10 point. Forhindring nummer 3 er lave grene. Her skal man ride igennem enten i trav eller galop, uden at hive nogle af grenene ned og holde gangarten. Og hvis man rider igennem i galop, kan man opnå 10 point.
Forhindring nummer 4 er smal passage. Her skal man igen enten ride igennem i trav eller i galop. Hvis man rider igennem i galop uden at røre bommene, kan man også opnå 10 point. Forhindring nummer 5 er ride bro. Her skal man ride over broen i en god stil, og her kan man opnå også 10 point. Broen skal altid skridtes. Næste forhindring, nummer 6, er slalom. Her gælder det om at holde gangarten igennem slalommen, uden at røre pindene. Og Pony var så uheldig, at jeg ikke holdt benene inde ved ham, så jeg rørte en pind og vil opnå 7 point. Forhindring nummer 7 var stor labyrint. Her skal vi igen ride igennem, enten i trav eller galop, og man opnår højst point ved at ride den igennem i galop, uden at skifte gangart eller røre nogle af bommene. Forhindring nummer 8 er låge. Dette er en stilforhindring, så det gælder om at åbne lågen uden at slippe den i bedst mulig stil. Forhindring nummer 9 er ride op ad bakke. Dette er også en stilforhindring. Det gælder om at holde sin valgte gangart, og man må vælge mellem skridt, trav eller galop, og have en god stil op ad bakken. Forhindring nummer 10 er bakkedal. Her gælder det også om at holde sin valgte gangart. Man må vælge skridt, trav eller galop. Og det er også en stilforhindring, så derfor gælder det om at holde sin gode stil. Forhindring nummer 11 er føre træstammen. Her skal du stirre hesten, lægge bollerne på over sædlen og tøjlen ud over hovedet på hesten, eller føre den i et træktag, og så skal hesten springe over træstammen. På grund af, at vores stigbøjler flagrede ned på den ene side, blev vi trukket et point, og vi opnåede 9 point. Forhindring nummer 12 er tilbagetrædning, hvor vi skal føre. Det er igen en stilforhindring, så det gælder om at have et godt flow i sin tilbagetrædning, og hesten skal lystre ens hjælpere, uden at røre bommene. Forhindring nummer 13 er opsidning. Her skal hesten ind i cirklen og stå stille, mens rytteren stiger op på hesten. Hesten må gerne løfte et ben, men den skal sætte den det samme sted.
Forhindring nummer 14 er hæk. Her skal man springe hækken i en god stil. Pony han valgte lige at skulle lige kigge på den første gang, og kommer fint over næste gang, hvilket vi fik 7 for. Forhindring nummer 15 er 8-tal med en hånd. Her skal man ride ind i enten trav eller galop, og man får makspoint ved galop. Holde den valgte gangart rundt om de 2 markeringer. Forhindring nummer 16 er labyrint. Her skal vi skridte labyrinten rundt, uden at ramme nogle af pindene, plus det skal være i god stil. Vi opnåede samlet 153 point ud af 160 mulige, og var bedste ekvipage på PCV-banen. Pony og jeg lavede et rigtig godt resultat. Vi opnåede 366 point ud af 660 mulige, hvilket giver en procentscore på 79,56%, og hvilket gjorde, at vi var bedste rytter den weekend, og vi vandt Danmarksmesterskabet 2023.